velkommen til den her video. Som mange af nok, eller som de fleste af nok, kunne regne ud på, hvad den hedder, titlen på den her video, så er jeg jo på påskeferie, og det er jeg i Spanien. Så dernede. Dernede ligger byen, og vores hus heroppe, det her lille hvide hus her, det ligger oppe på bjerget med en masse andre huse. Det er så et af dem. Og så ligger der sådan et gammelt forladt hus derovre. Jeg ved sgu ikke, hvad de har tænkt sig at gøre ved det. Men jeg har tænkt mig at filme lidt hernede fra. Så nyd videoen. Og her har vi så vores, hvad det nu hedder, have. Det ligger sådan lidt skråt. Og hvis jeg kan finde ud af at pege, det der, ja, det træ, det er vores appelsintræ. Og hvis jeg så kan finde ud af at ramme igen, det der, det er vores citrontræ, og det her, det er vores mangotræ. Og så har vi 2 oliventræer, der, de der 2 der. Der sidder Susan lige og gør et eller andet, det ved jeg sgu ikke, hvad hun laver. Og nu der er jeg på vej ned til, hvad det hedder, vores udendørs badeværelse. Hvis jeg så lige kan finde ud af at tænde vandet. Ja. Yes. Og så, så går vi herop af den trappe lige nedad. Så går vi nemlig hen til den der plads der, som jeg jo kalder pissepladsen. Fordi der kan man stå, og så kan man tisse ud i de der blomster der. Det er rigtig smart. Som jeg jo kalder pissepladsen. Godmorgen. Hej og velkommen til dag 2. Det der sådan kommer til at ske i dag, det er ikke det sådan helt store. Min far og Susan, de er nede på sådan et marked, sådan cirka et eller andet sted dernede i byen. Og når de så kommer hjem på vores lille motorcykel, hvad man skal kalde det, så efter vi lige har spist, så skal mig og min far ud og køre en tur. Og når vi så kommer tilbage, så har Kasper lovet mig, fordi jeg skal klippes i morgen uheldigvis. Så det er sidste dag med mit lange hår i dag. Så Kasper han lovede mig, så skal vi lege lidt med det og putte sindssygt meget voks i og sådan noget. Og bare lave nogle mega fede frisyrer. Så det tror jeg også, jeg filmer lidt af. Men jeg tror ikke, der kommer til at ske det store. Så... Goddag, du er lige her til far for det her. Han er lige at lave jordbærmarmelade til os. Eller hvad det er for noget. Nu kommer der sgu lige noget fucked musik. Ej, hvor er det sjovt egentlig.
Når du er. Hej og velkommen til Maltes TV-show. I har nok tænkt over, hvorfor jeg har lange bukser på. Og det skal jeg sige. Det er simpelthen fordi, at jeg har været så fucking dum og glemt mine shorts. Så sidder jeg der og tænker, Malte, din fucking spade, hvorfor får du ikke shorts på i Spanien, din fede idiot? Det er simpelthen fordi, jeg glemte dem. Og så dum er jeg. Du ligner Naruto. Naruto! Hvad laver du? Selfie. Fuck mig med det lortevideo. Du er en bølgøj. Ej, kammen. Skal kammen i borg? Tak fordi I gad at se med på hele den her video. Tak til Storebror, fordi han lige gad at bruge mit klamme hår på det her. De her videoer her, de var lidt fucked filmet, fordi det var sådan inde på et spejl. Men jeg tror, at den her video, den kommer til at vare 7 minutter der omkring. Men mig og B, vi har jo heller ikke lagt sådan en video op i 2 måneder eller sådan noget. Det er fordi, vi ikke har været sammen. Så det må I undskylde. Og der er 2 YouTubere, I skal gå ind og følge. Den ene, det er Mie Burgdorf og Aso og Michelle. Der kommer et link ned, eller der kommer så 2 link ned i beskrivelsen. Der kommer 2 link ned i beskrivelsen. Så vi ses bare derude. Hej hej!